Jeg hedder Alice Linding, og jeg er formand for Landssamrådet. Det betyder, at jeg repræsenterer en del af børne- og ungdomsorganisationer i Danmark. Det er vigtigt for de her børne- og ungdomsorganisationer, at de er i tæt dialog med deres egen kommune, fordi det er faktisk dem, der er i stand til at træffe beslutninger om økonomien og de vilkår, der er for at få hytter og lokaler og rammer til de aktiviteter, som man udbyder lokalt i de her 98 kommuner. Hvordan gør man så lige det? Ja, man kunne for eksempel invitere sig selv til møde på forvaltningen og synliggøre det idébestemte arbejde, som vi udfører i alle de her organisationer. Min erfaring er den, at man brænder meget for at engagere børn og unge, og man måske i det lokale arbejde glemmer lidt, hvem det er, der sætter rammerne for det her arbejde. Så derfor arbejder vi meget for, at man har et lokalt samråd, således at vi er i tæt dialog med den kommunale forvaltning og politikerne. Fordi det er her, vi får indflydelse i forhold til det kommunale budget osv. Foreningspolitik, det kan være rigtig svært at arbejde med. Men der er udarbejdet 30 forskellige redskaber, og dem finder du på foreningsredskaber.dk.